du ser en lokal politiker, hvad ser du så? Har du nogen anelse om, hvad du mener? En gammel mand med træt over skæg og alt for meget nok. Er du kommunist, radikal til højre eller venstre for i midten? Yeah, socialliberal, konservativ eller ingen ener. Så er det nu, gå ud og stem. Kommunen er din bedste ven. Så er det nu, gå ud og stem. Kommunen er din bedste ven. Kommunen er dig, kommunen er mig. Her er noget vi skal gøre sammen. Det politiske hår skal kæmpes, og du har kampen. Du er bagud i ræset, foran dig står din bedste mor. Der er så meget igen, men hvem gør noget ved det? Den der kommune, den kan så meget mere end du tror. Meget mere end jeg tror. Demokrati og indflydelse, det kræver blot et kryds. Den stemme, den har stor betydning, det er ingen kliché. Så er det nu, gå ud og stem. Kommunen er din bedste ven. Så er det nu, gå ud og stem. Kommunen er din bedste ven. Kommunen er dig, kommunen er mig. Her er noget vi skal gøre sammen. Det politiske hår skal kæmpes, og du har kampen. Vidste du forresten, at byrådet har 27 medlemmer? Alle med stor betydning. De er almindelige mennesker, ligesom du og jeg. De kunne være en murer, en fisker, en lærer, en pianostemmer. Ej, hvor sejt. De venter på, du vælger en vej, hvor du selv synes, vi skal gå hen. Du skal altid være med, om du vil det eller ej. Så er det nu, gå ud og stem. Kommunen er din bedste ven. Så er det nu, gå ud og stem. Kommunen er din bedste ven. Kommunen er dig, kommunen er mig. Her er noget vi skal gøre sammen. Det politiske hår skal kæmpes,